Her skal vi kigge lidt på, hvor vigtigt det er at have det rigtige indhold på jeres website. Når vi taler omkring den digitale købsrejse, så handler det om før, under og efter køb. Når vi taler indhold, og i hvert fald i den her video, så fokuserer vi på underkøb, altså det indhold, som der er på jeres website, som skal hjælpe brugerne til, at de ender med at købe jeres produkter eller jeres ydelser. Og det her indhold er selvfølgelig vigtigt for at kunne konvertere på jeres website, men det jeg også vil vise, det er, hvor vigtigt det her indhold det er, for at I dukker op de steder, hvor brugerne starter, når de bliver stimuleret til at købe jeres produkter eller jeres ydelser. Fordi at det er selvfølgelig vigtigt, for at de overhovedet kan lande på jeres website. Så på den måde er indholdet bare vigtigt på flere forskellige medier. Lad os prøve at tage udgangspunkt i, at jeres kamera det er gået i stykker. Det de fleste gør, da de starter i det, jeg kalder det digitale callcenter. Og det består af flere ting, men det er primært Google eller YouTube, de to største søgemedier. Hvis det er B2B, så kan det også være, at vi starter på LinkedIn og spørger, er der nogen, der ved, hvilke kameraer er bedst til vores virksomhed, hvis vi skal lave film. Men jeg vil fokusere på Google og YouTube, da det er de to største søgemaskiner i verden. Så det er selvfølgelig afgørende at sige, hvis vi ikke dukker op her, når en bruger bliver stimuleret til at købe vores produkter eller vores ydelser, og de på en eller anden måde har et spørgsmål, jamen, så bliver der rigtig lang vej til, at de bliver kunde i vores butik. Så det er selvfølgelig sindssygt vigtigt. Men selvom vi starter på digitale medier, så har vi jo stadigvæk den samme behov for at få noget hjælp. Så hvilke kameraer er bedst? Hvad skal jeg bruge til det ene, eller hvad skal jeg bruge til det andet? Så alle de samme spørgsmål, som jeg førhen havde i butikken, jamen de spørgsmål, dem har jeg jo også, selvom jeg starter på digitale medier. Men det jeg ser på langt de fleste websites, det er lidt ligesom på Photocare. Man viser nogle produkter, nogle ydelser, nogle produkter, nogle specifikationer og nogle priser, og så kan du bare klare dig selv. Og det er jo klart, hvis man går ned til Photocare og ind i butikken, jamen så, man vil jo aldrig sætte sådan en skilt i døren og sige, vi er desværre ikke nogen sælgere, men du er velkommen til at komme ind og klare dig selv. Det vil man aldrig gøre, men det er det rigtig mange de gør, det er hvor 95% de starter, når de bliver stimuleret til at foretage et køb. Så måden man selvfølgelig skal gribe det an på, for også at dukke op her, jamen hvis jeg går ind og siger, okay, men hvilke kameraer skal jeg vælge? Så kan I se her, kameraguru dukker op på det, der hedder Rank Zero. Altså, det vil prøve at se, hvor meget plads de har i forhold til de andre resultater. Og det er ikke noget, de har betalt for. Det er fordi, at Google vurderer, at de er altså dem, som der svarer bedst på det her spørgsmål. Så jeg klikker mig ind her, og der vil så være en... Eller der er så en artikel for de her kameraguru, og jeg skal sige, at det er ikke nogen, som der sælger kameraer, men de har noget indhold, der hjælper mig med at finde det rigtige kamera. Så her der kan jeg scrolle ned, der er de kompaktkameraer, hvad gør det? Og hvis man så siger, at det er det, jeg godt vil have, så klikker jeg her, så kommer jeg over på Dustin, og det er jo fordi, at det er sådan en affiliate-aftale, så kameraguru, de får penge for hver bruger, de sender over, eller for hver bruger, de sender over, der køber et kamera. Og der er det her, jeg tænker, jamen hvorfor laver Dustin ikke selv den her simple artikel, så de selv kan dukke op på Google, men de viser bare produkter, priser, klar dig selv. Her går vi lige tilbage til søgningen igen. Der kan I se, at digital foto dukker op to gange. Igen, det er ikke nogen, der sælger kameraer. Det er en blog eller et site, hvor de skriver omkring kameraer. Og her kan vi også se, at Canon de dukker op her, fordi hvis jeg klikker more, så har de en kameravælger. Okay, nu vil vi godt hjælpe dig med at finde det rigtige kamera. Hvad vil du gerne? Have et alt i et, eller et kamera, hvor du kan skifte objektiv? Så vælger jeg det. Hvordan vil du bruge dit kamera? På sådan, sådan eller sådan? Jeg vælger det. Hvad er din tilgang til fotografering? Jamen, det er det her. Hvilken type fotografering vil du specialisere dig i? I kan godt se, det her, det er jo mange af de samme spørgsmål, som en sælger vil stille nede i butikken. Nu har man bare valgt at digitalisere den her sælger. Og så kommer han frem, godt, her der er de produkter, som vi anbefaler til dig. Super fedt, super nemt. Og rigtig mange starter jo også på Google, hvilke kameraer skal jeg vælge? Her der dukker Elgiganten op, fordi de har en video, der svarer på spørgsmålet. Klikker du dog på deres site, så er det en kameraguide, og herover der er videoen. Så det her, det gør, at de dukker op på YouTube. Teksten gør, at Elgiganten også dukker op på Google. Bare ved at lave altså en artikel, der svarer på spørgsmålene med tekst og med video.
Hov, vi skal lige lidt frem her. Så det er bare sindssygt vigtigt, at man får salget digitaliseret, så alt det, I har været gode til, når man stod nede i butikken, eller I var på møde, de spørgsmål, I besvarer, den måde, I hjalp kunderne på, det er nøjagtigt det samme, som I skal gøre på jeres website, så sælgeren skal digitaliseres. Bare lige et andet eksempel. Her, mos i græsplænen, det har jeg lige haft, så det gik ind at google, der dukker Bolis op. Hvis jeg gør det på YouTube, så dukker Bolis op, fordi de har en artikel, hvor de svarer på spørgsmål med video og med tekst. Og faktisk lige meget hvad du googler omkring bolig og have, så dukker Bolis op, fordi de svarer på de her spørgsmål. Stort set lige meget hvad du googler omkring biler, så dukker FDM op, fordi de svarer på alle de her spørgsmål. Så hvis man gik ud og sagde, okay, men hvad Bolis og FDM er i deres branche, det skal jeg være i min branche. Jeg skal svare på de her spørgsmål. Jeg skal dukke op i Google, hver gang der er nogen, der søger noget inden for mine produkter eller mine ydelser. Også når vi snakker B2B, kaffemaskinen er gået i stykker. Jeg googler, hvilken kaffeautomat skal man vælge. Jeg kommer ind på Merrill, de dukker op, fordi de har en guide, hvor de har, hvilken kaffelysning er bedst til kantinen, hvilken til mødelokale. Så de hjælper mig. Modsat Dankaf, der er bare kaffeautomater, specifikationer, og så må du klare dig selv. Hvis du vil have hjælp, så kan du klikke hernede, og så kan du blive ringet op af en konsulent. Nej, jeg vil ikke ringes op af en konsulent. Jeg gider ikke holde nogen møder. Jeg vil bare godt have den her hjælp digitalt. Så sælgerne skal digitaliseres. Så selvom vi starter digitalt, så har vi behov for at få noget hjælp, noget faglighed, noget tillid. Og det har altid været fundamentet, også før den digitale tidsalder. Så den del har ikke ændret sig. Det er bare flyttet til et andet sted. Godt, men hvordan finder man så idéer til at få det her rigtige indhold af de her opslag? Hvis vi går tilbage til Fotocare, jamen her der er Sten, og der står her, jamen han har den her Fotocare-butik, og det her det er Kavla og Karl. Så jeg vil jo starte med at sige, nu skal vi digitalisere jer, sæt dem her ned og sige, godt, hvilke spørgsmål er det ofte kunderne de stiller, når de kommer ind i butikken? Og så vil jeg simpelthen svare på de her spørgsmål på tekst og på video, og så er man allerede godt i gang. Herudover så vil jeg lave det, der hedder en søgeordsanalyse. Så hvad er det, folk søger på, når vi taler omkring kamera? Og det kan man gøre på mange måder. Jeg bruger det, der hedder Storybase, og det er bare sindssygt godt udviklet af nogle danskere. Så hvis jeg går herind og skriver kamera, så kan jeg se, okay, hvilken målgruppe er det, der primært søger efter kamera? Er det kvinder, er det mænd? Og jeg kan se, hvad er det for nogle ord, de bruger? Altså kamera, det er der 27.000, der søger. Spejlreflekskamera, det er der 3.600. Hvad er det for nogle spørgsmål, de stiller? Fordi det er jo ligesom de spørgsmål, vi skal svare på. Kan man klikke sig ind her og sige, hvad er det DSLR-kamera? Så på den måde får du noget vigtig viden omkring, hvad det er, dine potentielle kunder de søger på. Så du har både det, som I selv har fundet ud af, hvad kunderne spørger i butikken, og det, som der er i forhold til en søgeordsanalyse. Jeg kan bare lige prøve at vise en ting. Hvis man kigger her på spørgsmål, kamera, hvor billedet kommer ud med det samme, kamera, hvor billederne kommer ud med det samme, jamen det er der altså mange, som der søger på, og de er formentlig meget konkret søgende, og de skal formentlig bruge et kamera, hvor billederne kommer ud med det samme, men de kan ikke huske, hvad det er for net. Så hvis vi går over på Google, og jeg skriver kamera, hvor, så kan man se, så dukker der også op her, hvor det står, og det er jo også en nem måde at se, hvad folk de søger på, fordi det, der kommer frem her, det er det, folk søger mest på i relation til det, man lige skriver herop. Og det er jo kamera, hvor billedet kommer ud, og kamera, hvor billedet kommer ud med det samme. Så jeg klikker her. Der kommer Elgiganten. Der kan I se, når jeg googler det her, så dukker Elgiganten op, fordi de har her en tekst. Du kan se dine billeder med det samme. Så de svarer på det spørgsmål, hvilket gør, at de dukker op. Og så kan man klikke sig over og sige, at det er et polaroidkamera. Det har Elgiganten. Godt, det skal jeg købe. Hvis man ikke svarer på det her spørgsmål, hvis man for eksempel som Fotocare, der er jo ikke noget i deres tekster, de ved ikke, at folk de stiller det her spørgsmål. Så hvis de bare skriver ind her, jamen det her det er det kamera, hvor billederne eller billedet kommer ud med det samme, jamen så har de haft de bedste forudsætninger for at dukke op, men det gør de ikke, fordi de ikke svarer på spørgsmålet. Så jeg kan godt se, det er små ting, der kan gøre en kæmpe forskel. Men i realiteten så handler det jo bare om, jamen, hvordan kan vi så bruge de her søgeordsanalyser og vores viden og digitalisere det.
Man kan også spørge sit netværk eller sine kunder ude på Facebook eller LinkedIn og sige, hvad for nogle spørgsmål har I ofte i forhold til vores produkter, eller lave nogle analyser på jeres kunder. Så det er også en måde selvfølgelig at spørge jeres kunder. Så når I har det her, når I selv har skrevet ned, hvad kunderne de spørger om, når I har lavet den her søgeordsanalyse, så kan I gå i gang med at lave 10-15 artikler, 10-15 videoer, få det ind på jeres website, og så har I jo et stærkt fundament, og det vil formentlig være de samme spørgsmål, kunderne stiller om 3 måneder, om 6 måneder, om 1 år eller om 2 år. Så det er bare vigtigt med det her indhold, og det er det indhold, der skal gøre, at I dukker op der, hvor brugerne starter, for hvis I gør det, jamen så bliver I en del af den her rejse. Men det kræver, at du har det rigtige indhold på dit website. Nu så vi før det her med de her polaroidkameraer, hvor lidt der måske skal til, men helt generelt så skal man se, okay, hvordan får vi det rigtige indhold på vores website. Og hvis du laver de her 10-15 artikler, så får du bare 5 suveræne fordele, og det er altså igen bare ved at lave 10, 15 eller 20 eller 30 artikler, hvad der nu skal til. Første fordel, det er, at I hjælper kunderne på jeres website, dermed vil I også øge jeres salg. I får bedste udgangspunkt for at dukke op på Google og YouTube, fordi I svarer på de her spørgsmål. I viser faglighed. Det betyder også, at I skaber tillid. I har noget relevant indhold, som I så også kan bruge på sociale medier til nyhedsbrev. Og så kan man sige, at ved at have det her indhold, som I jo skal have, fordi brugerne starter digitalt, så har I jo en sælger, der er på arbejde 24 timer i døgnet, hver eneste dag, alle steder i Danmark, og altid svarer rigtigt på spørgsmålene, altid er venlig, altid skaber tillid, alle de her ting ved at lave 10-15 artikler. Så det her med at hjælpe kunderne at skabe tillid, og det har altid været fundamentet. Du kan ikke drive, du kan ikke åbne butik, og så ikke ane, hvad du taler om, eller ikke vælge at sige det, eller tingene roder på hylderne. Så det her, det er bare sindssygt vigtigt. Og hvis vi lige går tilbage til Bilka, som er jo udgangspunkt i den artikel, jamen så er det her også, hvilken kuffert skal jeg vælge? Bilka dukker op som nummer 2, fordi du kommer over, hvilken kuffert skal jeg vælge? De svarer på spørgsmålet og siger, nå okay, nå, så skal jeg have en hardcase hedder det, kuffert. Og så kan jeg gå over og købe dem her. Kuffert-Thomsen dukker ikke op, fordi han viser bare en masse produkter og kufferter, så kan du klare dig selv. Og apropos indpakning, som der også kommer en video om, jamen så det her, det er jo også bare noget, hvor man tænker, jamen det er simpelthen uprofessionelt, så alene det gør man ikke vælge ham, formentlig. Men igen, han dukker ikke op, fordi han ikke svarer på spørgsmålet. Så formelen, den er egentlig ret simpel. Du skal gøre det, som du altid har gjort i butikken, til møde eller telefonen, og så skal du digitalisere det. Det er simpelthen vejen til at få succes, når vi snakker omkring indhold.